De var ikke så store, og for at virke større, havde de fundet sammen i en gruppe. Hej, hej. Hej, hej. De boede i en hytte med Snehvide. Og dig, jeg skulle kysse, ja, du er. Og hver dag gik de med deres hakker på vej til arbejde. Troede hun. I virkeligheden var dværgene dybt kriminelle og gik ud for at røve forretninger og banker i byen, men det gik bare aldrig særlig godt. Det er et røveri, sagde de. Læg pengene i tasken, eller vi hakker dig. Det er der vendingen, at nakke nogen kommer fra. Nå, men ekspedienterne i butikkerne troede, at det var tre små søde børn, der var kommet ind og ville lave sjov. Og hver gang endte dværgene med at få et klap på hovedet og nogle venlige ord. En dag blev en af dværgene så sur over det, at han begyndte at bande helt vildt, og pludselig blev ekspedienterne bange. Og således blev bandeordet opfundet. Det var grimme ord, som blev sagt af bandemedlemmer.